Camilla og mig og Alfred, vi er på messe i dag, og vi har startet ud ved Tine K. Home over i Odense. Og nu vil Anissa lige vise os, hvordan man bare kan lave det fede sengemiljø. Hvad er det, vi har et rigtig fedt koksgråt sengetæppe her. I hør. Rigtig lækkert. Enkelt og pænt. Og fået med silkekanter. Ja. Silkevelure, det er sådan en lille lækker detalje, det er håndstukket. Så man har sådan en rigtig lækker basisvare, som man også elsker, når der er gået 10 år. Super. Vi har ikke nogen seng, den mangler vi lige, men vi lægger det her på posen. Ja. Og leger det her til vores lille seng, og vi skal folde det lidt længere ud. Og det, jeg synes, det ser fedt ud i øjeblik, hvis man vælger 2 basis ting. Sengetæppet, basen, og så kan det være sådan en stor, fed pude her, som lige har en lille detalje, så man også bliver glad i låget af at kigge på den, og den ikke bare er helt enkel og hvid. Der er nogle forskellige udtryk, som jeg synes kunne være sjove at vise. Denne her, som er en lille batikpude, og det er jo rigtig, rigtig topmoderne lige nu. Det giver, synes jeg, et rigtig, rigtig råt look. Og du lægger puderne ned. Og jeg lægger puderne ned, fordi så det bliver sådan lidt stramt og lidt japansk. Ja. Og jeg gør også det hjemme på min egen seng, at jeg hiver sengetæppet lidt ned, så den går fri af puderne, så det bare ligger sådan fuldstændig rent og lækkert. Og så kan man jo så også bruge sin egen hovedpude under sådan så det crispy hvidt sengetøj, så løfter det bare det hele. Og det, der er så fedt, det er, at når man så bliver træt af måske, eller det årstiden skifter, og der skal ske noget andet, og man har lyst til at knalde helt ud, jamen, så er der altså ikke mere end at gøre sådan, og så har man bare et helt andet sove. Det er rigtig smart. Og jeg får også lige til at vise, hvordan broderian glæspude, som jo egentlig er romantisk og alting, lige pludselig kan blive helt rå. Det at blive kombineret der. Super lækkert og rent udtryk. Ja. Rigtig fint. Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig godt lide. Ja, super. Jamen så er det jo bare, for at købe ind og komme i gang jo. 3 toppuder i det rigtige mål, og så basen. Nu vil Alfred ikke være med mere. Nej, helt i orden. Så stopper vi. Stopper vi videoen. Heller ikke for drenge.